AGF er med på den digitale bølge. På den helt nye app til smartphones kan man med enkelte fingerklik få de seneste nyheder, overblik over stillingen og kampene og lære mere om spillerne og truppen. Men man kan også få testet sin viden om AGF. Og for at afprøve appens fanquiz satte vi en ung AGF'er, en knap så ung AGF'er og en udefra kommende til at dyste. Med AGF-viden, så tror jeg godt, at jeg kan påtage mig en favoritværdighed, men sådan rent, hvad skal man sige, almen fodboldviden, det ved jeg sgu ikke. Og netop anfører Steffen Rasmussen var første mand på den varme bænk. Hvem af disse tre keeper var yngst, der debuterede for AGF? Fanden svær. Jeg siger Henrik Bødtger. Med gode. Ved vi, hvor begynder AGF at bære logo på trøjen? Og knap så gode svar. Ah, den her er noget svær. Men med et flot slutresultat. Sådan. Jamen, I kan godt, hvis I vil. Forsøg. Men jeg tror sgu ikke, I slår. Den næste til at tage udfordringen op, var den unge midtbanemand Kasper Poulsen. Hvor mange mål scorede Benny Feilhammer fra AGF? Og med spørgsmål af forskellig sværhedsgrad. Hvilket land debuterede Jairo Sena for i 2011? Anderlecht. Blev præstationen ikke som håbet. Det var det. Ej, 19. 19? Ja. Det er jo ikke nok, jo. Det er ikke nok. Lad os se. Nu prøver jeg. Sidste mand på pinebænken var holdets kantspiller, Stefan Petersen. Hvilke af disse sæsoner har AGF scoret flest mål i Superligaen? Mange kampe nåede Jimmy McMaster fra AGF. Trods et hederligt forsøg, det går okay, egentlig, måtte han affinde samme pladsen som nummer chok. Hvad siger du til det? Ah, jeg havde lidt regnet med det, men jeg havde meget godt tilfreds med at svare rigtigt på halvdelen. Så det skulle også være mærkeligt, hvis jeg kunne slå de to gamle AGF'er. Men 15 egentlig er meget godt, når man tænker, hvor det er første gang, jeg har taget den. Altså en test med roser til applikationen. Og det er en rigtig god app, men jeg tror, Stefan er en lille smule bit over, at der ikke var spørgsmål om ham selv. Og med naturlig hån fra vinderen. Det var fuldstændig som forventet. En klar sejr til mig, så kommer Kalle og Steffen. Det var helt som forventet, men nogle gange så Kalle også i overraskelse, men det var ikke det.